Hej og velkommen til i dag. I dag sidder vi og spiller ind på DME. Woo! Og vi har også Ejeren med. Ja, jeg er bare ikke lavet prefix endnu. Ja, vi har lige vi er i gang med at bygge. Det bliver en byggevideo nemlig i dag. Der kommer ikke lige IP i dag måske. Jeg ved det ikke. Jeg kan prøve at huske mig på det. Det kan godt være, at jeg glemmer det. Og I må også meget gerne join den, så bliver Doll23 meget glad. Ikke også? Der er heller ikke lavet så meget. Se her, det er bare lige spawn. Så er det her, og så er han ved at lave celler. Så der er ikke sket så meget endnu i YouTube, så I kan stadig nå at være med til en byggevideo. Som i dag. Så, og undskyld, hvis jeg kommer til at tage min arm ind over nogle gange. Fordi der kom jeg lige til at fejle måske. Det må I undskylde. Wow! Skråstreg. Undo. Sådan. Jeg lavede lige en kæmpe fejl. Hvad skal jeg bygge, Anders? Skal jeg bygge værktøjet? Ja. Okay. Og I må også godt komme med nogle idéer, hvis I har nogen. Fordi vi bogstaveligt talt lige startede i dag med at bygge. Og Ejeren har næsten også lige haft fødselsdag. Ja. Han havde fødselsdag den 4. august. Og der blev han 10 år. Ligesom jeg også er 10. Så ved I det nu også. Bare så I ved det, jeg er ret dårlig til at bygge værktøj. Så det gør ikke noget, hvis I kommenterer, at jeg kunne have gjort det bedre. Jeg er bare ikke så god til at bygge værktøj. Det må I indse. Så jeg har allerede fejlet her. Der skal hullet være. Okay. Vi cutter lige noget af det her af. Fordi det giver slet ikke mening for mig lige nu. Og I må også undskylde, hvis jeg ikke snakker det så meget. Det er bare fordi, når jeg bygger, så snakker jeg bare ikke så meget. Så det må I undskylde, hvis jeg ikke gør det. Og I må... nej, det har jeg sagt. Ups. Og jeg tror, jeg husker at putte IP i beskrivelsen. Eller det gør jeg nok. Jeg ved det ikke. Men jeg kommer nok også til at lave nogle flere videoer herinde. Wow, så er jeg allerede lavet en fejl igen. Se YouTube. Kan I godt se, at jeg skal til at bygge? Hvorfor fuck bruger jeg ikke walllet egentlig? Wow, og undskyld mit sprog egentlig. I må også undskylde, hvis I nogle gange kan se min hånd. Kan jeg ikke helt godt for. Er det bare mig, eller er det her meget firkantet? Rigtig lige meget. Så kan I også se, hvor jeg skrald jeg er til at bygge sådan nogle reaktorer. Og det bliver heller ikke sådan en lang video i dag. Også fordi jeg er ny på YouTube. Og jeg vil gerne starte ud med at lave ikke sådan nogle lange videoer, men lidt kort. Skal vi sige farvel, Anders? Hvad? Skal vi sige farvel til YouTube? Ja.
Hov. Fail. Fail, YouTube.